Virker det? Det tror jeg nok, det gør. Jeg vil jo ønske, at jeg kunne sige, at de ser godt ud i aften. Jeg håber, der var nogen, der grinte, for ellers så var den lange pause akavet. Nå, men jeg vil præsentere mig selv. Jeg er Louis, Oscars lillebror, og jeg har ikke kunnet være her i dag, på grund af, at jeg er på et udviklingsår i Brasilien. Jeg vil nu alligevel holde en tale. Så jeg vil nu komme ind på de to, det handler om herhen. Vent, det kan være, at I sidder her. Jeg tror bare, jeg kigger sådan her, og så går jeg ellers i gang. Hånd i hånd træder I ind i en ny epoke. Jeg kan huske, hvor glad jeg blev, da Oscar han havde friet til mig i vinters. For jeg vidste, at I ville og vil gå en fremtid, der er magnifik i møde. Det er klart, at I i aften, uden tvivl, smiler som en sol skinner. Men jeg ved, at det vil fortsætte ind i fremtiden. For I er altid så tætte sammen, og der er altid god stemning. Jeg vil nu benytte lejligheden til at sige et par ord til Oscar, for jeg synes virkelig, du har fortjent det. Igennem årene har du som storebror været fantastisk. Her i Brasilien, der er jeg selv storebror nu. Og jeg kan huske, at der har været mange situationer, hvor jeg har tænkt, hvad vil Oscar gøre i den her situation? Og jeg ender altid, når jeg gør det, som du ville have gjort. For som storebror, der har du været kanon. Og når jeg tænker tilbage på min barndom med dig og Josefine, så er det gode minder, der træder frem. Så det vil jeg sige tusind tak for. Jeg er stolt over at kunne sige, at du er min bror og min ven. Du er en stor inspiration for mig, og jeg ser op til dig. Maja, du har taget et fremragende valg. Nu vi så er ved bruden, skal vi så ikke også få sagt et par om hende. Maja, jeg ved, du kommer til at blive perfekt for Oscar. Jeg mindes de første gange, jeg så dig. Dengang, når du havde rester og hele baduljen. Jeg bemærkede, at du var meget let at komme ind på, og at jeg ikke følte, at jeg skulle bevise noget over for dig. Jeg kunne være mig selv, og jeg kunne gøre det, jeg havde lyst til, og sige det, jeg havde lyst til, og alligevel føle mig helt tryg ved dig. Så det synes jeg er en rigtig god egenskab, og det skal du... Jeg glæder mig til at komme tættere ind på dig, og jeg er stolt over at kunne byde dig ind i familien. At se jer begge to sammen føles ægte og på en eller anden måde fuldkommen. Så jeg synes, vi skal tage et skål for Oscar, Maja og velstand i fremtiden. Jeg er jo med Rotary, så her er noget vand. Oscar, Maja, velstand i fremtiden. Skål! Adeus.